down south. Ja, det er gjort. Det er helt spændt. Ej, nu glemte jeg at tage den der benzin. Nej, ja, vi kører... Jeg tænker, når vejen drejer, så kører vi bare lige henover. Ja. Så sådan noget igennem hullet der. Ja, klog. Og mens jeg lige kiggede væk, så kører jeg ned i 3-1 til dem, der sætter. Ja, det er et fodboldhold, ikke? Jo. Så kan du skal fra, ikke? Så kan Lad os tage den gule der i stedet. Oh shit! Oh wow! Jeg er død. Jeg er knocked. Jeg kryber i ly, hvis jeg kan. Jeg har okay. Intet ranged. De var meget tæt på. De var meget tæt på. Ja, de sad i vejkanten. De sidder i den bil der, lige på den anden side. Jeg ser dem. Der er noget, der begynder. De stak de af. Ja, de stak af. Nej. De kan stoppe igen. Jeg er nede. Død hedder det. Jeg ser dem, jeg ser dem. Jeg dør også nok.